God aften. Klokken er ved at være 8:15. Mit computer er crashet. Så skulle vi prøve at komme ud og gå en tur igen. Så den sidste, der er jo stadig jul. Det er jo anden juledag stadigvæk. Klokken er 8:15. Jeg er ude og gå 2 gange i dag. 3 timer, det er også uploadet. Jeg har spist mad nu. Og stegt bacon, så der trænger altså til at blive luftet ud. Lugter af bacon. Men jeg tænkte på, at jeg kunne lige gå en tur. Så gå hjem og så komme i bad, varmt brusbad på Bermer. Og så lufte ud for natten en halv times tid. Få det der bacon og fugt ud og sådan. Min computer crashede lige. Det var sort skærm. Så lad os bare gå afsted nu. Men jeg kan godt mærke det. Jeg er sådan stiv ryggenben. Men lad os bare tage sådan en aftentur, hvor jeg ikke siger så meget. Men bare lige går. Jeg kan så ikke at snakke som et vandfald. Så der er sjældent med hvid jul. Og det sne er om 2-3 dage, så det er væk. Så skal jeg lige hente min gummisko. Så skal jeg have det hele på igen her. Det er nemmere, at jeg lige sidder og gør det. Jeg sidder og gør det uden kamera. Så man kommer ud af døren, ja.